Hej sammen, mit navn er Jakob, og i dag skal vi skulle spille sådan noget, der hedder Jukebox. Jeg har ingen idé om, hvad det er, men jeg spillede det her for noget tid siden. Og det så sgu meget sjovt ud, der er en masse mods med. Så ja, det vi gør nu er simpelthen bare at trykke single player og create new world. Så går vi lige ind og skriver YouTube bla bla bla. Ej, jeg ved ikke. Det ser helt fint ud, det her. Så vi begynder bare med at spille. Og hvis I undrer over, for en texture pack jeg har, så har jeg sådan en, der hedder Spax Pure BD-Craft. Jeg ved ikke. Tænkte jeg bare var meget sjovt, og vi starter sgu herude. Og grunden til at jeg valgte den her texture pack er simpelthen bare fordi, at jeg har spillet for meget med den gamle, og jeg vil gerne prøve noget nyt. Så jeg ved ikke, det minder lidt om Team Fortress-stil det her, altså sådan en cartoon. Så vi begynder bare, og vi kan se nogle rigtig flotte køer, så vi kan få lidt mad. Der er masse mods med, og det er for sådan noget som More Creatures og Timber mod og sådan noget. Så det er måske meget spændende. Og grunden til, at jeg har valgt at Timber mod skulle med, er fordi jeg havde det der med, at vi skal lige have noget træ. Og der er et eller andet derhenne. Kan jeg vide, hvad det er? Altså, for helvede. De bliver mindre. Hvad sker der? De bliver små jo. Nå. Den fik vi dræbt, den der. Og de lyder som en eller anden frø, der bøvser. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke. Hold nu kæft, mand. Så vi er sgu her i en village her. Og jeg har ingen idé om, hvad vi skal lave. Der er en eller anden kone herude, og det er vist en eller anden crafting guide. Jeg ved ikke. Kan vi trade med dig eller andet? Jeg ved ikke. Du lyder grim. Okay. Der er en masse folk herinde. Kan jeg se. Der er en, der sælger ting. Jeg ved ikke, hvad jeg kan lave med det her. Ved du hvad? Hvis jeg ikke må få nogen af jeres ting, ikke også? Hvis jeg ikke må få nogen af jeres ting overhovedet, så skal I dø. Jeg er lidt bange for ham, det er den rigtig store sorte, men vi klarer det. Og han er efter mig, ham der. Og nu dør mit sværd snart. Så han har meget liv, ham der. Sådan der. Så fik vi dig. Nu mangler vi bare I andre her. Og I alle sammen kommer med økser. Og alle mine ting, de dør. Og jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad man skal her. Og jeg håber virkelig, jeg har nogle ting på jer. Fordi jeg kunne godt... Sådan der. Jeg tror lige, vi laver nogle nye tools herhenne. Høj, der er en hest. Ej, en flot hest. Der er også en kanin der. Holy crap. Seriøst, jeg har ikke så meget liv. Jeg har ikke meget liv. Gå væk. Gå væk med, drengen. Sorte dyr. Eller, jeg ved ikke. Oh my god. Gå nu væk med jer. Jeg har kun gjort jeres familie noget, altså. Dø. Nu kan jeg ikke komme. Jeg suger bare. Jeg går lige hen og tager noget træ herinde. Det har jeg altid drømt om, det her. Prøv at se her. Er I klar? Er I klar? Man skal jo bare have en økse, jeg ved det ikke. Det er... det jeg skulle sige før var, at Timber mod, det er fælder en træ rigtig hurtigt. Og grunden til, at jeg valgte, at den skulle med, var fordi... Jeg troede ikke, I ville komme. Gå nu væk. Gå nu væk med dig, din gamle mand. Seriøst. Gå nu bare væk for satan. Det var måske ikke så godt det her, men efter de har været sådan nogle pikhoveder alle sammen, så tror jeg bare, at jeg overtager deres village. Og så ser jeg... Hallo! Gå væk med dig! Prøv at vi laver et fucking svær, og så... Påner vi ham, ikke også? Påner vi ham. Ikke også, min dreng? Haha. Haha.
Au, for... Åh! Åh! Gå væk! Gå væk med dig! Gå væk! Gå nu bare. De hacker eller sådan noget. Prøv lige at se, hvor meget liv han har. Det er ikke engang fedt. Okay, nu dør du. Dør du virkelig. Jeg tager min skovler og nakker dig. Nå, det gik ikke så godt. Okay, det var ikke meningen. Og ja, og så starter jeg med mine ting igen. Og ja, det er bare fordi, at... Jeg ved det ikke. Det er med i moddet. Og ja, der er et eller andet derhenne. Så det er meget nice. Og vi begynder fandme bare at lave et flot sværd her. Tror jeg også lige, vi vil lave en pickaxe her. Fordi alle vores ting, de døde. Så det var ikke så godt. Time to mine. Flot achievement. Flot achievement. Jeg har set, der er noget kul her. Så, men jeg tror bare, jeg laver et stensværd i starten. Og så ser jeg, hvordan det går med... når jeg skal dræbe dem. Så ja, det bliver dejligt, min dreng. Nå, det var sgu ikke min lol. Det var ikke fedt, det der. Vi laver også lige en økse der. Så kan jeg lige vise jer, hvordan det regner med træ. Prøv at se her. Jeg skal ikke op i den der crafting box der. Er I klar? Er det ikke bare flot, så regner jeg det med en masse træ. Så ja, nu har jeg fået et lille indblik på moddet, og det er jeg også, fordi jeg har ingen idé om, hvad det er gået på. Jeg har læst lidt om det, og jeg spillede for noget tid siden, lige for at se, hvordan det var. Om de her series overhovedet kunne blive til noget. Og det håber jeg, det bliver. Og vi skal fandme lave en masse ting på den her channel. Hvis I har noget, jeg skal spille, eller et eller andet, så prøver jeg vil spille alle spil. Jeg er parat på at bruge alle mine penge på den her YouTube-kanal. Jeg har også fået en ny mic, og så det hele bare, det kører bare. Det kører. Så vi begynder bare med at nakke de her små indianerdrenge. What the f... Se, nu dør ham der. Nu dør ham der. Nu dør ham der også. Så spiller jeg smart. Det var ikke meningen, det der. Nå. Så prøver vi igen. Og det er fandme smart, at at der er den der mod på, at jeg lever med alle mine ting. Og jeg har lige fået noget mere liv der. Så det er meget dejligt. Okay, de grønne ting er åbenbart menneskerne, der bor her. Og hvis jeg dræber dem alle sammen, så sker der et eller andet, jeg ved det ikke. Og nu kommer der en rigtig stor gut her. Han må være ikke så stor igen. Delivering resources. Og er der flere? Hvad fanden er det der? Mærkeligt. Og mit sværd er allerede ved at dø igen. Det er ikke så smart. Så hvis I var ved at dræbe mig før, så ved I hvad? Så prøver jeg også bare at dræbe jer. Hvad er det der? Dø! Førte man til et eller andet sted hen, eller hvad? Ui, hvad er det her? Det er en Cinder Pearl pot. Jeg ved ikke om... what the fuck? Ikke det usvæg. Sådan der. Så fik vi lige en masse cobblestone her, og alle chests er but unlocked. 3, mange tak. Så jeg kunne bare tage alle tingene i deres chest. Jeg ved ikke, ja, det er smart. Noget mere her. Så det er bare dejligt det her. Så kan jeg lige få alle deres ting. Og så kan de bare lære det, fordi de prøver at dræbe mig. Det er kun mig, der må dræbe dem. Så lidt af det. Og sådan... en flot gris. Fuck den. Den løb fra mig. Jeg kan ikke fløjte. Det er et eller andet gay-fløjt, jeg har kørende. Jeg har lige lært det præcis, men jeg prøver.
Det er noget, jeg skal få lært, inden jeg dør. Sådan wonderful negative. Hvad fuck er det? Mærkeligt. Okay, og hvad sker der, hvis vi... I sure want to destroy it. Ja. Så, okay, så det er åbenbart... Jeg har åbenbart ødelagt den her landsby her. Og nu fik jeg landet... Så... der er nogle ting, der fighter der. Hey, det er den der lys. What the fuck er det der? What the fuck? Gå nu væk! Det gør ondt, det der jo! Jeg er ikke den eneste, der har problemer med det der. Den der løve, der har det heller ikke så godt.